I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, sons of former slaves and the sons of former slave owners will be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream that one day. Hvordan forsvarer USA, at Israel er største modtager af bistand, og jeg gentager bistand, på $3 milliarder årligt? Den næste i rækken hedder Egypten, og den næste i rækken igen hedder Jordan. Bistanden, som USA kalder den, går udelukkende til at styrke de landes hære for at opretholde besættelsen af palæstinenserne. Alle kender til USA's økonomiske problemer, så hvordan forsvarer USA, at de garanterer for alt Israels gæld? Hvilken nation gør det? Og det er ikke kun begrænset til det. Den amerikanske og israelske hær er nærmest en forlængelse af hinanden. Det er ikke længe siden, at Israel var ved at løbe tør for Iron Dome-batterier. Og hvad gør USA? De betaler $282 millioner, det der svarer til 1,5 milliarder kroner til nye batterier. Og jeg kan blive ved, og jeg kan blive ved. Afslutningsvis, så vil jeg tale om modstandsbevægelsen. Palæstinenserne startede som venstreorienterede marxistiske bevægelser. I takt med Israels brutalitet, besættelse og racisme bliver større, er palæstinenserne kun blevet mere radikaliseret. Modstandskampen har altid været der. Før hed de PFLP, DFLP og PLO, og nu hedder de Hamas. Men ligesom konflikten hverken tidligere eller nu er startet af modstandsbevægelsen, så er det konflikten, der har skabt modstandsbevægelsen. Hvis vi ikke har en modstandsbevægelse til at beskytte det palæstinensiske folk, hvem vil beskytte dem? Hvem vil beskytte os? Hvem vil sørge for, at Israels overgreb og terrorisering af det palæstinensiske folk kommer til ende? Ingen. Ingen skal sige verdenssamfundet, for det har spillet fallit. At overgive sig er ikke en mulighed. På Vestbredden er der ingen våben, og selvstyret koordinerer endda sikkerhedsmæssigt med Israel. Alligevel bliver bosættelserne udvidet. Alligevel er vilkårlige drab, anholdelser, ødelæggelser af ejendom en hverdag for palæstinenserne. Vi siger stop. Vi er trætte af krig. Vi er trætte af, at børn dræbes, mødre sørger, kvinderne bliver enker, og børn, uskyldige børn, skal vokse forældreløse op. Vi siger stop, for nok er nok. Været længe undervejs, men nu er jeg på vej frem. Jeg skriver alle mine tårer ned i den her sang. Selvfølgelig var jeg bange, da vi flygtede fra den larm og den krig, jeg flygtede fra. Kunne du følge på din skærm? Men for os er der smerte forbundet med de bomber. Du kunne skifte kanal, men min homie mistede onkler. Jeg klarede mig fornemt med en anden opvækst, langt fra kerne, familie og cornflakes. Nu om dagen sælger alle deres liv, så jeg fortæller min historie som min krigsulykke. Mistede kontakten, ikke fordi jeg har ødelagt den, men fordi mit folk blev slagtet. Hun synger om alle de døde, alle de skrig, de skriver fra gravene, og hvad der vil ske på opstandelsens dag, når de rejser sig op og stiller alle bødlerne til ansvar. Der er smerter i min tår. Jeg triller dem ned af mine kinder de røber hvad der foregår. Du forstår når dit hår er gråt, for det er altid i bakspejlet at historien er hård. Du kan læse om det i bøgerne, lederne der forførte. De skrig, de ikke hørte, men ikke hive dem i ørerne. De folk der tabte, for naiv ligesom børnene. Tiden den er gået, og den har lukket dørene i magtens korridor. For der er gang besvær på grund af magtbegærlige folk. Ret besværlige fjolser. Du vil sikkert give mig ret i at det render voldsomt, når man kæmper imod autoriteter, der bokser.
militær magt. De har dræbt en fuldstændig afvæbnet befolkning, som bor i et fængsel. Fri Palæstina! Tak fordi vi må spille for jer. Og fuck Netanyahu! Israels aggressioner er til at få øje på, til at høre, til at forstå. Og hvis det skulle knibe, kan I blot se på de civile dødstal, der hver dag stiger. Eller på bomberne af skolerne og sygehusene. Eller bomberne af Gazas eneste elkraftværk. Nu sidder Israel alene på hele strømforsyningen, hvis der er nogen, der har brug for strøm i Gaza. Mellemøstens stærkeste og mest moderne hær er med 80.000 soldater ved at smadre Gaza. En hær, der støttes af USA med millioner af dollars hvert år og med de mest moderne våbensystemer. Nogle er velafprøvede, nogle skal afprøves. Israel er et godt sted, mener våbenproducenterne. Demonstrationen er jo lavet netop for at give besked til USA om, at de skal stoppe støtten til Israel. Det er USA, der sørger for, at de har så moderne et militær. Det er USA, der sørger for, at de har så mange penge til at holde deres militær i stand. De har lige fået en meget stor bevilling på nogle millioner kroner, og sådan vil det blive ved, hvis ikke USA stopper. Derfor er det vigtigt at give besked til Obama om, at han skal holde sit løfte fra valgkampen om at skabe fred i Mellemøsten og ikke skabe mere krig. Men det er også vigtigt, at den danske regering siger deres mening. Tavshed er det samme som at samtykke, det samme som at støtte det, der sker. Og det betyder, at hvis ikke man siger fra, hvis ikke man aktivt sørger for at presse på for fredsforhandlinger og våbenhvile, så støtter man Israels bombninger. Derfor er det så vigtigt, at Helle Thorning-Schmidt ikke bare tier, men siger sin mening. Derfor er det også vigtigt, at Martin Lidegaard som udenrigsminister aktivt arbejder for fred og for en våbenhvile. Vi skal også som danskere være aktive. Vi skal sørge for at deltage i demonstrationer, skrive læserbreve, protestere, give nødhjælp til alle de, der er blevet såret. Sørge for, at vi også er synlige, sådan at verden uden for Danmark kan se, at danskerne ikke er enige med regeringen, ikke er enige med USA. Det er meget, meget vigtigt, at man bruger alle de midler og muligheder, man har. Jeg så forleden dag en kommune her tæt ved København diskutere, om de skulle have en venskabsby i Palæstina. Så nogle ting er også gode at få med. Alle initiativer, der kan sætte fokus på konflikten, der kan gavne venskabet med Palæstina, er vigtige. Thomas Frimann her, helt almindelig borger i Danmark. Og jeg er inde og demonstrerer mod USA og Israels adfærd mod det palæstinensiske folk.
Israelerne har jo fået et lille land nede i Mellemøsten, som de kalder Israel, og det er de ikke helt tilfredse med, så de laver jo udflytninger og bosættelser på Vestbredden og behandler palæstinenserne som om de intet er værd. Laver blokader, de kan ikke have et anstændigt liv, de kan ikke have noget som helst udvikling dernede. Det kan ikke være rigtigt, når man tænker på, hvor meget israelerne selv er gået igennem, at de behandler andre folkeslag på samme måde som det de selv har stået for. Og det er jeg og en hel masse andre, det er vi blevet trætte af at se på nu efter så mange år. Så verden er ved at vågne op, og det er jeg faktisk rigtig glad for. Og derfor er jeg her i dag for at tage og demonstrere for palæstinensernes sag. Israel! Boykot! Israel! Boykot! Israel! Boykot! Israel! Boykot! Israel! Boykot! Israel! Boykot! Israel! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Så skal det noget at gøre med, at der er aldrig Israel, USA! Come on, rigtig meget. Også for Free Palestine!
Israel, Israel, USA! Hvor mange børn har du dræbt i dag? Hvor mange børn har du dræbt i dag? Free Palestine! Free Palestine! Free Palestine! Free Palestine! Så det er stået på Free Palestine! over 80, eller hvad det der... Boycott Israel! Boycott Israel! Boycott Israel! Free Gaza! Free Gaza! Free Palestine! Israel, Israel, USA! Israel, Israel, USA! Hvor mange børn har I dræbt i dag? Hvor mange børn har I dræbt i dag? Israel, Israel, USA! Israel, Israel, USA! Hvor mange kvinder har I dræbt i dag? Hvor mange kvinder har I dræbt i dag? Viva, viva, Palæstina! Viva, viva, Palæstina! Israel! Terrorister! Israel! Terrorister! Israel! Terrorister! Israel! Terrorister! Shame on you! Israel! Shame on you! Israel! Shame on you! Israel! Down, down! Israel! Down, down! Israel! Down, down! Israel! Down, down! Forfærdet over det vi så ske i Gaza, var vi en gruppe jødiske aktivister, menneskerettighedsaktivister, som i Israel og Palæstina, der bestemte os for, at det var på tide, at jøderne blev en stemme, der kæmpede imod Israel og imod zionisterne. Det der samlede os var mindet om Holocaust. Det var en historie, jødernes historie, som er en historie, der er fyldt med forfølgelse, fordrivelser og udryddelse. Alt for længe har den historie været taget gidsel af zionisterne. Alt for længe har den historie været brugt til at dække over og retfærdiggøre det, der sker mod den palæstinensiske befolkning lige nu. Hvis vi skal lære noget af den jødiske historie, så må læren være, aldrig igen skal nogen fordrives fra deres hjemland. Aldrig igen skal nogen grundet race eller religion spærres inde, og aldrig igen skal vi se til, mens befolkningsgrupper systematisk myrdes. Verden så til dengang, hvor at tyskerne indførte racistiske love, der gjorde, at folk blev forfulgt, frarøvet deres egne dele og fordrevet. Men ingen kan længere se til og sige, at de ikke ved, hvad der sker i Gaza. Billederne er overalt, og overalt i verden går folk på gaden på tværs af religioner og etniske skel for at sige fra over for Israel. Også i Danmark er initiativerne skudt op overalt. Vi står her i dag, og der har været uendeligt mange demonstrationer, både i København, i Aarhus, i Aalborg, i Odense, og vi var med til at lave en i Holbæk i går. Eller sådan overalt i Danmark er der initiativer, der går på gaden, fordi folket har taget stilling. Folket har taget stilling, og vi ser fra over for Israel. Men hvor er politikerne? Og hvor er dem med magten? Hvis vi tager et kig rundt omkring til vores nærmeste nabolande, vi hørte tidligere, at socialdemokrater i hele Norden har sagt fra. De fordømmer Israels brutalitet, og de kræver handling. Kun vores egen Helle Thorning har valgt at afholde sig fra at tage stilling. Men Helle, tavshed er accept. Når vi tager stilling i den her konflikt, så tager vi ikke stilling mellem to parter i en krig. Vi tager stilling mod massakre og mod folkemord. Og det var heller ikke noget tilfælde, at vi tidligere stod henne ved den amerikanske ambassade, fordi amerikanerne vælger ikke at forholde sig i tavshed. De har taget stilling, og de støtter og bevæbner besættelsesmagten.
men de kan snart ikke ignorere os længere. Kravet om fred og frihed og selvstændighed til den palæstinensiske befolkning samler folk fra alle baggrunde. Sammen går vi og kræver selvstændighed for Palæstina. Også i Israel og også i USA vokser vreden mod besættelsen. Hvis vi står sammen og fortsætter, så kan vi vinde kampen. Vi må ikke lade historien gentage sig. Så fortsat god kamp, og tusind tak for en god demonstration i dag. Jeg hedder Jonathan Ungermann Goldstein, og jeg har været med til at stifte organisationen Jøder mod Folkemord. Det er vigtigt, at vi alle sammen tager stilling til den her konflikt, som vi ser foregå lige nu, hvor vi ser, at over 1.300 mennesker har mistet livet, over 250 børn har mistet livet i den her konflikt, og verden ser til, mens det sker. Vi er her i dag til den her demonstration for at lægge pres på USA, men det er vigtigt, at vi også lægger pres på vores egen regering til at gå til Europaparlamentet eller til at bruge de midler, vi har for at lægge pres på Israel for at få det her til at stoppe. Det, der sker lige nu, er ikke en krig, det er en massakre mod en civil befolkning. Jeg vil gerne opfordre alle danskere med jødisk herkomst til at komme ud og støtte op i solidaritet med den palæstinensiske befolkning. Fordi alt for længe har den jødiske historie og mindet om det, der skete under 2. verdenskrig, blevet brugt til at retfærdiggøre uretfærdigheder. Zionisterne har holdt vores historie som gidsel, og det er vigtigt, at vi kommer ud og siger fra, også for vores egen skyld. Til den danske regering vil jeg gerne sige, det er på tide at tage stilling. Tavshed i den her konflikt betyder accept af den fortsatte massakre. Jeg kom til demonstration i dag, og det gjorde jeg, fordi at jeg synes, at den israelske behandling af Gaza-striben i øjeblikket er fuldstændig uacceptabel, og at Israel desværre ikke viser nogen vilje til fred. Og det bliver vi nødt til at hjælpe dem med at finde ud af, at der skal forhandles, og der skal komme fred. Man kan ikke behandle en civilbefolkning på denne her måde. Der er tale om en ulovlig besættelse. Jeg vil meget gerne opfordre vores politikere her i landet til at presse på Israel og på USA til at sørge for, at der kommer en fredelig løsning for palæstinenserne, både på Vestbredden og Gaza. Det var det. Oh, we shall overcome. We'll walk hand in hand. We'll walk hand in hand. We'll walk hand in hand. We'll walk hand in hand someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome some. We shall live in peace. We shall live in peace. We shall live in peace. We shall live in peace someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome some. The whole wide world around, the whole wide world around, the whole wide world around, the whole wide world around. Someday, deep in my heart, I do believe we shall overcome some. Now you know it. The best verse was made up down in Montgomery, Alabama.
says we are not afraid. And here you and I up here, and like every human being in the world, we have been afraid. But you still sing it. We are not afraid. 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 Today, shall overcome.